Yes, det er tid til Fake eller Fakta igen, og i dag der udfordrer jeg igen en for Ultra, som du måske kender. Hej Jannik. Hej Jonas. Vil du være med? Jeg er klar. Er du nervøs? Jeg har gjort det, jeg har ikke læst nyheder i 13 år, så jeg er lidt nervøs. Det er faktisk jer, der har bestemt den her straf, og den passer faktisk ret godt lige nu, hvor mange de har tørre hænder, fordi de vasker dem hele tiden. Taberen skal nemlig bruge Nutella som håndcreme. Det lyder virkelig ulækkert, det her er. Men skal vi ikke bare komme i gang? Jo da, jeg er klar. Flere amerikanere de har drukket blegemiddel for at slippe af med coronavirus. Er det fake, eller er det fakta? Det er dumt. Det er rigtig, rigtig dumt. Så det tror jeg er rigtigt. Jeg tror, det er fakta. Ja, men jeg er ked af at sige for mit eget vedkommende, at det her, det er fakta. Sådan. Vigtigt. Lige da corona det kom til USA, der sagde præsident Donald Trump, at det kunne være ret smart at undersøge, om viruset det kunne gå væk, hvis man fik blegemiddel ind i kroppen. Injection inside or almost a cleaning, because you see it gets on the lungs and it. Bagefter der sagde mange læger, at man absolut ikke må sprøjte noget ind eller drikke nogen former for rengøringsmidler, for det kan man virkelig blive syg af. Men det var ikke alle, der lyttede. For en ny undersøgelse viser rent faktisk, at nogle amerikanere har drukket det, og endnu flere har skyllet mund i det. En by i New Zealand er blevet invaderet af høns. Er det fake, eller er det fakta? Jeg tror, eftersom at New Zealand er en ø, så tror jeg, det er fake. Det her, det er til gengæld rigtig godt for mig, for det her, det er fakta. Way! I den lille by Titirangi i New Zealand, der vrimler det med vilde høns. De skider over det hele, og hanerne de galer mega tidligt om morgenen, og de går også ind i folks huse. Byen har før haft problemer med de her vilde høns, men de havde faktisk fået styr på det. Men så kom det der, ja, du ved godt hvad det er, corona, og alle menneskerne har bare siddet derhjemme. Og ja, imens de gjorde det, så har de her vilde høns så overtaget byen. Jamen, Jannik, så står det 1-1. Demonstranter fra USA, de har stjålet et stort legetøjstog fra et storcenter, og så har de kørt rundt i gaderne med det. Er det fake, eller er det fakta? Det lyder virkelig dumt. Nu er jeg spændt på at se, hvad du svarer. Jeg tror ikke på, at legetøjstog ligesom understreger seriøsiteten af den her sag. Så det tror jeg tror, det er fake, min ven. Jamen altså, det er jo overhovedet ikke sjovt det her, fordi det her, det er fake. Ja! Der er jo ret mange demonstrationer i USA lige nu, fordi George Floyd, en sort mand, døde efter en voldsom anholdelse. Og nu er den her video dukket op på Twitter, og videoen den er faktisk ægte nok, men det er fra en tidligere demonstration i USA. Den her video, den er altså 6 år gammel. Og så havde demonstranterne altså ikke stjålet toget. Det var deres eget. Jeg gider simpelthen ikke lave de quizzer mere, fordi jeg bliver ved med at tabe jo. Altså, det var overhovedet ikke sjovt for mig. Ej, mand. Ja, så tabte jeg endnu en gang fake eller fakta, men jeg blev nødt til at holde, hvad jeg lover. Så det her, det er Nutella som håndcreme. Det føles lidt som at lege med mudder. Ej, ikke mit hår. Jeg tror, jeg fik Nutella i håret der. Ej, nej, hvor dumt. Nutella som håndcreme, det kan jeg virkelig ikke anbefale, men det smager enormt lækkert, og det bliver nok bare ved det. Vi ses, nu skal jeg vaske hænder. Farvel. Hvis du kunne lide den her video, så giv den lige et like og abonner, hvis du vil se meget mere Ultranyt.